Hej og velkommen. I dag der skal vi lave beauty. Jeg har været over i Sephora i Frederiksberg Centret, hvor de har anbefalet mig nogle produkter, der kommer fra Korea. Og det er blandt andet nogle ting, der er baseret på æggeprotein og stejleslim. Sidste videoen, der har du mulighed for at vinde de her produkter selv, og der er for en værdi af 1000 kroner næsten. Så kig med, så får du det at vide senere. Let's take it all the way. Don't worry. Så går vi i gang. Lad os starte med den her Blackhead Steam Balm. Den fjerner effektivt urenheder. Det er ret lækkert. Det bliver helt varmt. Men det tror jeg er meget godt. Det er sådan, så åbner det vel porerne, når det bliver varmt. Så tror jeg bare, det skal vaskes af igen. Det dufter også godt. Så er jeg klar til næste step. Og den skal sidde i 10-15 minutter, så den smører vi lige ud her. Så fik jeg den af, og egentlig så skulle jeg bruge den her nu, fordi det er ligesom den sidste creme. Men jeg skal lige prøve det her snegleslim først, som jeg er ret spændt på. Ej okay. Hvad er det her? En ansigtsmaske, der simpelthen skal lægges. Ej, det er helt fedtet. Let's take it all the way. Don't worry. Let's take it all the way. Let's take it. Så er sidste step. Silky Smooth Balm. Og den dufter vildt godt. Hvad føles det? Det føles egentlig meget rart, men sådan, det føles lidt som om, du har haft en fugtmaske på øjnene, hvis I kan følge mig. Hvor det sådan er helt blødt og lækkert. Et nyt menneske. Husk, du kan vinde de her produkter. Det eneste, du skal gøre, det er at skrive i kommentarfeltet, hvorhen i Frederiksberg sidder, du kan købe dem. Og så trækker jeg loddet blandt de hurtigste. Vi ses!